I den her video vil jeg give en introduktion til BASIP videodørtelefoni og hvad fordelen er ved at benytte BASIP. BASIP videodørtelefoni findes både til enkeltvis, det vil sige det her, hvor vi har en port eller til en privat villa, og så har vi de store stationer, dørstationer, som er op til lejlighedskomplekser, hvor vi har mange lejligheder på, flere etager osv., og kan bygges op i mange forskellige systemtyper, som lige præcis det, man ønsker. En af de helt store klare fordele ved BASIP er blandt andet, at det kører, at det er netværksbaseret. Det vil sige, at alle de enheder, der skal benyttes i systemet, de bliver koblet på det samme netværk. Dørstationerne, de kræver både strøm og så også netværksstik, men alle svarstationerne, de kører PoE, og det gør bare, at det er meget skalerbart og meget let at sætte op og udvide på sigt også. Dørstationen, de er bygget meget simpelt op. Det vil sige, at når du skal have bygget det anlæg op, så skal du i bund og grund kun bruge en dørstation. De små dørstationer her, de er kører PoE, så det vil sige, at de skal kun have et netværkskabel, så er de forsynet. Men hele hjernen ligger ned i selve dørstationen, uanset om det er den lille model eller de store modeller. Det vil sige, at de er klar til at køre app, de er klar til dørstyring, de er klar til at logge ind i selve dørstationen, og du kan sætte hele systemet op på den måde. Så du skal ikke have alle mulige andre centraler eller noget for at køre systemet op. Skal du for eksempel bare have en til en port, hvor kun vil have en skærm indenfor, så skal du i bund og grund kun bruge en dørstation og så den indbyggede skærm ind i huset. Alle dørstationerne fra BASIP, de har kamera indbygget i. Så det vil sige, uanset om vi har den lille model, så er der kamera indbygget i, og de store modeller har også kamera i. De store modeller benytter også kamera til at have ansigtsgenkendelse i, og på den måde kan man også få adgang til boligen. Med BASIP der får du et system, der er meget let at sætte op, mange funktioner og let at skalere i og med, at det hele kører netværk og at svarstationerne de kører PoE. Det gør for dig som montør, at det hele det er utroligt let at sætte op og igen skalere bare på sigt også. Til alle BASIP dørstationer, der medfølger der nogle apps til. Dels så kan du få en app, hvor at når der bliver ringet på, jamen så bliver der ringet op på din mobiltelefon, og du kan se, hvem der ringer på, og du kan åbne døren, og du kan snakke med vedkommende også. Det kan alle BASIP dørstationerne. Derudover så er der en app, der hedder YouKey. Den kan du åbne døren med, når du nærmer dig. Faktisk behøver du ikke engang at trykke på en knap, du skal ind på din telefon. Du skal egentlig bare låse din telefon op. Når du er i nærheden af dørstationen, så låser den døren op. Det er rigtig, rigtig smart, og specielt i disse berøringsfri tider. Har du et projekt, hvor du skal bruge videodørtelefoni, så kontakt os, så hjælper vi med en introduktion og med at finde de rigtige produkter, altså med hele projekteringen, således at vi kan gøre slutkunden helt tilfreds med de ønsker, de har.